Som i opgaven står der, at man ved den her redoxreaktion kan oxidere en aldehyd til en carboxylsyre. Og en redoxreaktion er jo som sagt reaktioner, hvor der overføres elektroner fra et stof til et andet. Og i den her reaktion, der har vi at gøre med aldehyden her, som er etanal, altså acetaldehyd, og carboxylsyren her, som er etansyre, altså eddikesyre. Og vi skal så i første spørgsmål beskrive, hvordan man kan se, om reaktionen har forløbet. Og vi kan se, at reaktionen har forløbet, da vi på strukturen her kan se, at der er tale om en aldehyd, som jo er defineret ved, at en carbonylgruppe her, altså et kulstofatom dobbeltbundet til et iltatom, er bundet til et H på den ene side, som vi ser her. Og når reaktionen er forløbet, så skal produktet som sagt gerne være en carboxylsyre, som er defineret ved, at en carbonylgruppe her er bundet til et OH på den ene side, som vi ser her. Og derfor konkluderer jeg så, at reaktionen har forløbet. Og i næste spørgsmål skal vi så nævne en anden reaktion, som man kan benytte til at påvise aldehyder. Og den reaktion, man kan benytte til at påvise aldehyder, er kondensationsreaktionen, hvor det dannede produkt kaldes for en hydrazon. Og hydrazoner er gul-orange, og man laver den her reaktion ved at tilsætte lidt af aldehydet eller ketonet til en vandig opløsning af stoffet 2,4-dinitrofenylhydrazin. Og der vil så derefter blive dannet gul-orange krystaller af stoffet 2,4-dinitrofenylhydrazon. Og der vil blive dannet de her gul-orange krystaller, hvis der er blevet tilsat en keton. Og det vil sige, at ved en tilsætning af en keton, så vil det blive dannet et gult bundfald. Og jeg skal så svare på i næste spørgsmål, hvilken farve der dannes ved reaktionen, hvis man påviser aldehyder. Og der må man jo så konkludere, at ved tilsætning af en aldehyd, der vil der ikke blive dannet et gult bundfald, og det vil sige, at opløsningen vil danne farven grøn. Og i sidste spørgsmål skal vi beskrive, hvordan man ud fra de ovennævnte to reaktioner kan påvise en keton. Og jamen, vi ved jo, at en keton er defineret med et molekyle, der indeholder en carbonylgruppe, som vi ser her. Men som jeg definerede i første opgave, så er carbonylgruppen i de her to reaktioner jo bundet til et H og et OH. Så derfor kan jeg ikke lige se, hvordan jeg skulle kunne påvise en keton ud fra de her to ovennævnte reaktioner.